Ja, vi har lavet et Facebook-projekt, hvor vi vil undersøge vores piger og drengevenners likes på deres profilbillede. Altså, hvor mange likes har vores Facebook-venner på deres nyeste profilbillede. Og til det vil vi sortere det ud fra køn. Vores observationssæt består af 75 piger og 75 drenge, altså i alt 150. Og det er grupperende observationssæt, hvor vi vil gå fra 0 til 25, 25 til 50, 50 til 75, 75 til 100 osv. På det her histogram over Jules venners likes på deres profilbillede, kan vi se, at drengene har den højeste og laveste observation, men alligevel har de højeste hyppigheder. Det der er med til at vise, at drengene har en lav spredning med en enkelt udstikker, som er den højeste. Pigerne har ikke specielt høje hyppigheder i nogle af deres observationer, i nogle af grupperne, hvor deres højeste hyppighed er på 10, hvorimod drengenes er på 17. Drengenes observationer ligger mellem 50 og 400 likes, og så med den ene udstikker. Hvorimod pigerne topper lidt senere end drengene, og deres likes ligger jævnt over 75 til 425 likes, og har 5 udstikker efter det her. Pigerne får flere likes, og det hænger nok sammen med, at de har flere antal venner og popularitet, og det kan nok også have noget at gøre med, hvor godt de ser ud, om de får mange likes. Her er der altså et boxplot over Jules venners likes på deres profilbillede, hvor vi igen har drengene og pigerne. Og minimumværdien for pigerne er 83, og drengene er 65. Derfor er der 17 likes mellem dem, hvilket også er en del. Hvis man kigger på maksimumværdien for pigerne, er det 590, og drengene 603. Hvilket kun har den her ene udstikker, for ellers ville det ligge betydeligt lavere hos drengene. Det er derfor, at værdien er så høj for dem. Og hvis man kigger på deres spredning, er pigernes en hel del større. Det er helt 22,40 likes større end drengenes. Og det viser også, kan vi også se med, at drengene har en meget mindre mellem første kvartil og tredje kvartil, end pigerne har. Drengenes middeltal er på 203,33 likes, og pigernes middeltal ligger en hel del højere på 251,89 likes, som også viser, at pigerne får betydeligt flere likes end drengene. Faktisk så mange flere likes af pigernes middeltal ligger en hel del over drengenes tredje kvartil. Man kan også se, at både første og tredje kvartil hos pigerne er langt højere end drengenes. Næsten så højt, at pigernes første kvartil ligger ved medianen hos drengenes. Der er en meget større spredning mellem likesene hos pigerne, og det er formentlig fordi, hvor mange venner de har, som kan have noget at gøre med, hvor populære de er, og hvor godt de ser ud. Hvorimod det er til at have mindre værdi hos drengene. Pigerne har 5 rigtig populære piger, som ligger helt ude for boxplottet, og kun 1. Og drengene har kun 1 eller 2, men den ene ligger meget tæt på. Og derfor har drengene et meget kompakt observationssæt. I dette histogram over drenge og pigers likes på deres seneste profilbillede, kan man se, at drengene har den højeste observation. Drengene har en udstikker, der ligger langt højere på antal likes end alle de andre observationer. Pigerne har den højeste hyppighed på 13, omkring de 230-250 likes. Her ses et boxplot over drenge og pigers likes på deres seneste profilbillede. I dette boxplot kan man udlede forskellige ting. Man kan se, at drengenes maksværdi er 621, mens pigernes maksværdi ligger på 409. Der er derfor 212 likes imellem dem. Man kan også tage et kig på middeltallet. Drengenes middeltal ligger på 166,9, mens pigernes ligger på 202,5. Pigerne har et middeltal, der er 35,5 likes højere end drengenes. Dette vil sige, at pigerne i gennemsnit får 35,5 likes mere end drengene. Man kan argumentere for, at pigerne får flere likes end drengene, fordi de måske er mere populære end drengene, og samtidig ser godt ud. Hvis man kigger på dette histogram, kan man se, at drengene både har den højeste og laveste observation. Der er flere steder, hvor vi kan aflæse, at drengene sammenlagt har flere større hyppigheder end pigerne, og kun en enkelt afviger. Pigerne har dog flere, der skiller sig ud fra mængden, hvor hyppigheden er 4. Kigger man på pigerne, kan man se, at det generelt er mere jævnligt fordelt end drengene. Og ud fra grafen kan vi se, at pigerne ser ud til at have flere likes end drengene på deres profilbillede. Det kan man f.eks. se ud fra, at pigernes observationer topper senere end drengenes. Og her, der kigger vi først på linjestykket i den venstre ende,
Og her kan vi se, at pigernes minimum er 64, og drengenes er 38. Og når man kigger på piger og drengenes maksimum, er de henholdsvis 594 og 603. Der er dog kun én dreng, som skiller sig ud fra mængden, hvorimod spredningen hos pigerne er en del større, og vi finder flere, der ligger uden for observationen. Pigernes middeltal er særdeles højt i forhold til drengenes. Pigerne har et middeltal på 246,73, og drengene har et middeltal på kun 185,87. Og pigerne har i alt et gennemsnit på, et gennemsnit på 60,86 flere likes på deres profilbillede end drengene. Man kan faktisk se, at pigernes middeltal ligefrem ligger over drengenes Q3, altså tredje kvartil. Man kan se også, at pigerne har flere likes end drengene, men spredningen af disse likes er noget større. Det kan skyldes, at nogle piger har et større Facebook-netværk end drengene, altså flere venner, og derfor får flere likes end drengene. Det kan også være en tendens til, at piger med et godt udseende har nemmere ved at få flere likes, og i måske højere grad for drengene. Facebook styrker den her selvfølelse, ligesom et såkaldt like løfter humøret, og det kan være, at piger er mere tilbøjelige til at søge en personlig form for anerkendelsen via ens profilbillede, end hvad angår drengene. Det er Blogspot over Alberts venners likes på deres profilbillede, og vi ser drengene øverst og pigerne nederst. Og man kan se, lidt ligesom vi egentlig havde tænkt over i hypotesen, at pigernes kvartilsæt det er mere spredt end drengenes. Kvartilsættet for drengene det er nedre kvartil 105, medianen 152 og 210 for øvre kvartil. Så de har en spredning på 105 likes fra det nedre til det øvre kvartil. Bare kvartil. Og for pigerne er kvartilsættet 111, 191 og 251,5, så der er en spredning på 140 likes fra det nedre kvartil til det øvre kvartil. Og pigernes median kan man også se, den er væsentligt højere end drengenes, den er 191 mod drengenes 152,5. Og det afspejler sig igen også, at gennemsnittet for pigernes likes, pigernes antal af likes, det er 198, hvor det for drengenes, mine drengevenners likes er 166. Og så det viser ret tydeligt, at pigerne generelt har flere likes end drenge. Her kan vi se et histogram over antallet af min Alberts drengevenners likes på Facebook. Og her så kan vi godt se, at drengenes likes de er rimelig centreret mellem 175 til 100 eller 100 til 175 eller 100, specielt 125 til 175. Det er de to helt høje, der når op over 20 observationer. Og det er også meget fint, fordi det er det her sted, hvor drengenes middelværdi og drengenes median den også befinder sig. Det kunne vi se ved boxplottet før. Men der er faktisk det er faktisk mere spredt end ligesom så, fordi der er egentlig rigtig mange observationer ved alle ved alle hyppighederne. At der er egentlig mere end 5 observationer ved alle hyppigheder mellem 50 likes, mellem 25 likes og 250 likes. Så man kan se, at så går det op som sådan en trappe, og så går den ned igen. Ja, og det er lidt i modsætning til pigernes, som vi kan se nu. Pigernes antal likes, de har ligesom 2 toppe. En der topper ved 100, og en der topper ved cirka 100 til 150, og en der topper ved 250. Så de er måske også lidt mere spredt, pigernes likes. Det skal dog siges, at i mine observationer, Alberts observationer, så har der været 150 drenge og kun 75 piger, så det kan skabe en lille usikkerhed. Ja. Så for at opsummere her til sidst, så kan vi se, at alt i alt har pigernes spredning større end drengenes, og piger har generelt flere afviger end drenge. Piger har også gennemsnitligt flere likes på deres profilbillede end drengene.